Hvad er en friskole? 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 En skole med nogle børn, som har forældre, som så har givet penge til at lave en skole. Det var en skole, hvor man lærte meget mere, og man har det sjovt. Folkeskolen den bliver lukket, og man så opretter en ny skole, fordi man synes, det er dejligt at være her. Det er sådan en skole, hvor man lærer meget og gør sådan nogle nye ting. Det gør, at det bliver rigtig fedt, og det kan være meget federe for eleverne, og det heller ikke får så lange dage og sådan noget. Sådan en, hvor der er børn, og så er det sådan nærmest næsten som en skole. En skole, som kommunen har lukket, og så har vi selv startet den op igen. Og så er det forældrene, der hjælper med at betale sig, men sådan selv holder den kørende. Og så har vi ikke heldagsskoler, men vi har knap så lange. Men vi lærer stadig noget.